Her står jeg med Astrid Dobel fra Uglegårdsskolen. De har lige tabt semifinalen i Ekstrabladets skoleturnering til Hedegårdsskolen fra Ballerum. I har kun tabt med 1-0. Hvordan så du kampen, Astrid? Altså, jeg synes, det var rimelig fortjent, de vandt. Ja. Men alligevel synes jeg, at vi skulle gå i straffe, fordi at deres mål var rigtig kluntet. Ja. Det var ikke særlig godt. Der er kun gået 2 mål ind på jer i 7 kampe. Ja. Det er flot. Ja. Til gengæld har I kun selv lavet 7 mål. Ja. Hvordan kan det hænge sammen? Fordi at vi har vundet 3 af vores kampe på straffe. Ja. Og I har et godt forsvar? Ja, meget. Og målmand. Ja, det regner så også. Ja. Det var 7 kampe i Ekstrabladets skoleturnering. Ja. Tak for jeres deltagelse. Selv tak.